om du gider holde min bamse. Det vil jeg ikke. Nå, her er ugen faktisk. Kom så. Det var faktisk hånden. Det har han været over den sidste gang, var det ikke? Nej, det var ikke sådan. Var det? Jeg ved ikke. Det ligner sådan noget. Ja, det var smart. Det ved jeg ikke. Bare sige det. Men det klemmer selv om. Er du? Nej. Kom med. Ja. Kom nu med sig. Hej, goddag. Hej. Hej. Og du er? Jeg er bekendt. Du er bekendt? Ja. Spørgsmål til det? Jo, tak. Ja. Sig til det der. Jeg skal sige, du klædte dig simpelthen ned et sted, hvor der var aller mindst. Ja. Ja. Velkommen til. Jo, tak. Jeg ved ikke ret meget om sagen. Nej. Udover at Lukas skal have sin mor i dag. Og det er Lukas, som er klar over. Ja. Og jeg har også forstået det sådan, at Lukas skal hjem til dig igen. Ja. Er det kan? Så får jeg forstå. Ja. Men det er ikke fordi, vi skal trække det her i langdrag på nogen måde. Det er sådan, at Louise, mor, hun venter i et andet kontor herinde i bygningen. Ja. Så jeg tænker, det er noget med, at jeg skal selvfølgelig høre nogle ting først. Ja. I forhold til Lukas. Men så tænker jeg, det er noget med, at vi får sagt farvel, og så går jeg sammen med Lukas. Nej. Så bliver jeg ikke. Jeg ikke står og overværer, når hans mor skal. Fordi at... Det vil Lukas. Og sådan er det. Der er ikke noget, der trækkes mere over ørerne. Nej. Men så er jeg nødt til at sige til dig, sådan bliver det. Altså, skal vi medvirke til det, så bliver det på det. Jeg vil ikke hjem til min mor. Nej, det ved jeg godt. Det ved jeg godt, du ikke ved. Men jeg vil ikke hjem til min mor. Nej. Jeg vil ikke hjem til min mor. Så. Ja, og nu brækker han sig. Her, det gør ikke noget. Jeg vil ikke hjem. Skal du gå til det? Rolig. Sådan. Jeg vil ikke hjem til mor. Nej. Det gør en del for mig, der er på hullet. Ja. Det må du gerne. Ja. Rigtig godt. Så rolig. Så. Altså, jeg har fået læst mine rettigheder. Jeg har ret til at være der til en overlevering. Ja. Og det vil jeg bare gerne have på skrift, at I så til mig nu så, at jeg ikke må være der, når Lukas bliver afleveret. Men prøv at høre. Fordi det har noget med tryghed at gøre. Men dybest set, Ja. så er vi jo ikke en part i den her. Nej, men det har... Det eneste, vi gør, Kent, det er jo, at vi prøver at medvirke til at gøre det så nemt og så smertefrit. Ja. Jeg vil gerne far med. Men smertefri, så ved du godt... Det er det, vi prøver. Ja. Men så synes jeg, du skal kigge på ham. Men prøv at høre, jeg er ikke i tvivl om, at det er rigtig, rigtig svært for Lukas. Det er jeg ikke i tvivl om. Lukas, du bliver nødt til at fortælle manden det, du har fortalt alle andre folk. Det er fordi, jeg ikke gider hjem til mor, fordi jeg er alene hjemme, og jeg bliver hele tiden slået, og ikke kan vi boede på grund, der var jeg det kolde værelse. For det var rigtig, rigtig koldt. Ja. Det er ikke mor og far på sammen. Nej. Eller? Nej. Men det er nogle gange sådan, at retten har jo bestemt, at du skal hjem til din mor. Det tror jeg også, din far har. Det har jeg fortalt ham. Ja. Jeg vil ikke, far. Det har de bestemt. Ikke også?
ikke hjem til mor. Der er nogle andre, der har bestemt det, Lukas. Det er ikke min far, der har bestemt det. Nej, men jeg vil ikke. Og jeg rører mig ikke en skid, for jeg går ikke med min mor, så bliver det. Nej, det er godt, du siger. Og det gør jeg slet ikke. Nej. Kommunen må kunne gøre noget her. Det er dybest set ikke vores opgave. Altså resten har jo talt. Ja, men kommunen må kunne gøre noget her. Det er jer, der er i den kommune. I må kunne gøre noget her. Det er lidt til at stå kommunen om igen, det der. Ja. Altså man kaster fanden ned med bolden fra den ene til den anden, og der er ikke en der tager en ski ansvar. Ikke en. Men knejten dømmes for. Knejten får at straffe. Jamen, du må ikke være velvidende. Du må ikke være velvidende om noget, der kan skade uden at gøre noget ved. Nej. Det må du give mig ret i. Ja, det er jeg helt med. Ja. Men resten har stået det. Ja, det har de. Og det har jeg også. Det har jeg også fortalt Lukas. Jeg vil ikke hjem til mor. Lukas, det er ikke far, der bestemmer. Og du kommer jo hjem til far igen. Mor kan I gå hen på sådan noget som det der, fordi ingen kan gå nogen steder hen indbart. Det kan vi ikke. Det vil sige, Retten har jo siddet og lavet en vurdering. En del af en retssag, det er jo også, at der kan lave en børnesamlingsvurdering. Det er det jo også. Ja, det er der vel også lavet, eller? Jo. Ja. Der siger, at det er mig, der skal have. Og så har retten så besluttet ud fra den, at det skal du så ikke. Nej, de har ikke besluttet for det. Nej. De har besluttet uge fra Lukas ikke at være i skole i 4 måneder. Ja. Men jeg bliver nødt til at spørge dig. At nu skal du have Lukas her. Når du skal med ned og aflevere mig. Men må jeg lige få at spørge, bliver det nemmere, at far han er med at aflevere? Ja, meget nemmere. Men vil du så stadigvæk gå med din mor? Jeg vil bare gerne have min far med. Ja, men prøv at høre, Lukas. Jeg spørger dig, om du vil gå med din mor, hvis din far er med. Jamen, det tager nok. Det er jeg nødt til at høre fra dig. Ja. Du skal hjem til din far igen i morgen. Hvor vil du ikke nok gå med? Jo, det vil jeg. Du ved godt, jeg gør alt for dig. Vil du holde min bamse? Ja, det vil jeg. Men Lukas, prøv lige på. Vi skal have en aftale om, at du går med din mor. Det skal vi have en aftale om. Ellers du er det ikke. Vi går det dernede, og manden, han er indforstået med det, du har sagt med, hvad mor gør ved dig. Fordi nogle gange så får jeg også nogen i nakken her. Og det gør rigtig, rigtig ondt. Jeg kommer hen til dig i morgen. Det er lavet aftale. Det skal være, jeg skal passe på, hvad jeg siger, så jeg siger her. Ja, Men ikke. Det er jo. Men der er en aftale om, at det er det siger jeg ret. godt. Kom. Jeg går ned og lige snakker med min mor. Er det her, der skal udvikles i morgen igen? Ikke? Ja, det vil jeg gerne. Så kommer jeg lige tilbage. Ja. Kan du lave en aftale med Louise, hvornår vi mødes her i morgen? Det skal jeg også prøve. Ja. Far, jeg vil min mor. Men det er nok mange mor. Jeg gør, hvad jeg kan. Du ved, hvad det er aftalt. Bagtæller vi så ikke, at jeg kommer med det i dag. Det kan jeg ikke love dig. Jeg har lovet, at jeg kæmper for dig. Jeg har lovet. Jeg vil ikke med ind, og så bliver det. Jeg går ikke med det. Jeg sparker lige i hovedet. Det er jo dør. Lukas. Far kæmper for dig. Og det lover jeg. Jeg ved godt, at jeg har det vil hørt jeg gider hjemme og tæt. Jamen Lukas, jeg har hørt det. Men far bestemmer ikke over retten, det har jeg fortalt dig. Men jeg kæmper. Det synes jeg, vi skal gøre nu, for jeg tager ikke med i det. Så skal du holde mig derhjemme, for jeg tager ingen skidt med i det. Lukas,
Den her de bestemmer. Men ved du hvad? Vi kæmper, det lover jeg. Jeg vil ikke hjælpe. Man bliver op i salto, man går råd. Jeg skal nok sørge for, at der er nogen, der holder øje med dig. Nej, jeg synes, du skal køre derovre. Jeg skal nok holde øje. Ellers så. Du ved nok. At du skal køre derop, så skal jeg komme hen til dig, og så skal jeg tænke dig i bilen. Og det er det, jeg gerne vil. Men jeg gider ikke med hende. Jeg blev så rigtig meget op. Ja. Der er faktisk ude af bordet, det gør sgu ikke noget. Jeg er altså ikke med hende. Så sagde jeg bare det der, fordi jeg kan have dig med. Ja. Fordi så kan du nemlig banke i bordet dernede. Ja. Du har... Jeg lader bare ham med. Ja. Men jeg kæmper. Og jeg ved ikke, han kæmper for det også. Vi skal nok få sandheden fra, og det lover jeg. Jeg er bare ikke med min mor i dag. Jeg vil ikke. Jeg er bare ikke med. Jeg vil ikke, far. Det er ikke far, der bestemmer du. Jeg har fortalt dig. Det er noget andet nogen. Når vi kommer dernede, så siger jeg, at jeg vil med. Du vil ikke banke i bordet, som du sagde, du godt. Det er helt i orden. Jeg skal bare lige høre fra jer nogle gange og være sikker på, at du så også rent faktisk har med din mor. Du må spørge Lukas om. Jamen det er også det, jeg spørger Lukas. Ja. Og det gør du. Ja. Men det er helt i orden for mor, at jeg tænker, det er nemmest, at vi lige henter en hernede. På udgangen. Ja. I forhold til i morgen, ja. Og få lavet en aftale, jeg kender ikke lige min kalender for i morgen. Det var ikke lige forberedt på. Men jeg tænker, at jeg kan ringe til jer, når vi kommer tilbage. Ja. Der er noget med, at det fremover skal foregå i forbindelse med skolen. Jeg går ud fra, at du laver noget indretning på det her. Jeg har lavet et notat over det her, selvfølgelig gør jeg. Det er lavet et notat. Fordi jeg står magtesløs. Og jeg har sagt, Lukas, jeg vil gøre alt for, at jeg bliver nødt til at gøre, hvad jeg laver selvfølgelig et notat. Det er klart. Jeg har sagt, at vi skal have det bedst ud af det her. Ja. Og så skal far nok kæmpe. Mere kan jeg ikke gøre. Og jeg er der altid for dig. Altid. Det ved jeg. Men har vi en aftale, Lukas? Ja. Ja. Kender der nogle ting, som Louise skal lige i forhold til Lukas? Nej. Nej. Ikke noget med noget sygdom eller noget andet? Nej. Nej. Jeg behøver ikke at sige noget der. Hvad så? Jeg behøver ikke at sige noget der. Nej, det kunne godt være. Ja. Det kunne være noget på. Ja, nej. Jeg er blevet ændret din mor. Ikke også? Ja. Vigtigt, ej. Jeg kan lide mig med mor. Og jeg begynder at slå hende, når hun kommer ned. Det kan Lukas. Og jeg ikke også lov til det. Hvorfor vil du ikke stå her? Så du står der for mig. Jeg skal nok sørge for, at hun ikke gør noget ved det. Og det gør præsten også.